Teamball, det er et spil for alle. Alle kan være med. Vi spiller drenge mod piger og tykke mod tynde på samme hold. Stille og roligt. Ja. Okay. Jeg er enormt meget konkurrencemenneske, og jeg har aldrig vundet, men jeg synes stadigvæk, det er super sjovt at være med. Fordi at dem, man spiller mod, de er på samme plan som en. Teamball er jo ikke noget, man kan spille i en klub, så alle er på samme stadie på en eller anden måde. Det gør det rigtig skægt. Kommunen må rigtig gerne vinde, fordi dem, vi skal spille mod, de har vundet deres kampe. Så det vil være bedre stillet for os, hvis kommunen vandt. Den blev 2-2. Så må vi se, hvad vores kamp den giver. Modsat almindelig teambuilding, hvor der måske er mere fokus på de, hvad skal vi kalde det, produktive processer i en gruppe, eller gruppedynamik, er det her fokuseret på det sociale. Teamball er en rigtig teambuilding-sport, fordi man har den her tætte fysiske kontakt. Man er på samme hold, man er få meter fra hinanden, og man er nødt til at samarbejde for at få det til at fungere. Det er teambuilding for os. Alle kan være med. Altså hvis det var teambuilding, hvor man skulle ud og rappelle eller klatre, så er der måske nogen, der ikke turde, og alle tør være med til det her, så det er en fordel. 2-0 fører vi. Det er super. Han tager befrier! Kom Holger! Ja! Nu er det 3. år, jeg prøver at være med, og jeg er blevet rigtig bit af det, så jeg kommer helt sikkert igen. Jeg synes, det er rigtig sjovt. Vi har det helt vildt skægt på vores hold. Vi har udviklet sådan en sejrsdans, som selvom mændene var lidt skeptiske i starten, så de faktisk også endt med at komme med og lave den her. Og det kan godt være, at det virker sådan fjollet, men det giver bare en eller anden form for sammenhold.